Op med, op. Kom op med. Hvad fuck laver du? Det er bare Mortens bedste dag. Kom så op, du godt. Det er sådan noget shit. Nu er det vigtigt. Du lort, vi kan ikke Er I klar til at vinde det hele, eller hvad? Ja, så er der finale i det store fodboldturnering. Og der er bare en mega flot præmie. Kom nu. Ja, lad os tak. God. Vi skal bare give den klar, mand. Kom ind. Vi skal hallo. Hvad laver du? Drenge, vi har fundet en vinder. I er klar til at kåre dem? Ja, du går bare ind. Sådan der. Jeg stillede mig sådan her, så prøvede jeg at gennem din historie bare sådan her. Hvorfor var ret, siger du? I skal klappe, drenge. Kom nu. Fundet noget andet end det? Hvad laver du? Ja, tak. Skal vi give hinanden hånd? Mange tak. Det er ikke den så god. Som fræsstress.